Den her video den handler om nok det største spørgsmål, man overhovedet kan stille. Nemlig, hvad er meningen med livet? Hvis du har set den video, jeg lavede sammen med Daniel fra Daniels Pengetips, hvor vi svarer på spørgsmål fra vores følgere, så har jeg allerede svaret på det her spørgsmål meget kort. Men i den her video, der vil spørgsmålet blive foldet meget mere ud, og jeg håber på at kunne give dig et perspektiv på det, som du ikke er stødt på før. Hvis du gerne vil se flere videoer om penge, aktier, investering og meningen med livet, så er det bare at subscribe og trykke på klokken hernede, så kommer der mange flere videoer til dig. Så lad os rulle introen. Hvad er meningen med livet? Er det at blive rig og have 12 garager med 4 biler? Kan penge give dig et meningsfuldt liv? Og her er der vel rigtig mange helt sikkert sige, at penge ikke kan gøre dig lykkelig. Men er det rigtigt? Lykkefølelse og følelsen af meningsfuldhed er ikke den samme følelse. Men det er begge to momentane tilstande i hjernen, der altså ikke var ved for evigt. De kan pludselig bare dukke op, og de kan forsvinde igen, og det kan skifte rigtig meget, hvad der frembringer dem. Men man kan godt føle mening, uden at føle lykke. Og det er lidt svært at definere mening, men det har noget at gøre med en følelse af ikke at være ubetydelig, ikke at være ligegyldig, at ens eksistens og handlinger gør en forskel. Altså at der er en eller anden form for formål med det, man har gang i. Første gang jeg selv stødte på det her perspektiv, det var i forbindelse med Viktor Frankl og hans bog Man's Search for Meaning. Viktor Frankl han er en psykolog, der blev taget til fange under 2. verdenskrig og altså sad i koncentrationslejr. Han brugte altså sin viden om psykoterapi til at finde mening på trods af, at han sad sulten og udhungret i en koncentrationslejr. Viktor Frankl han spørger, kan du finde mening i lidelse? Og hans svar er, ja, det kan du godt. Og det skal ikke forstås som, at lidelse i sig selv er meningsfuldt. Det skal derimod nærmere forstås som, er det muligt at finde mening på trods af, at du lider? Hans pointe er, at mening det kan kun findes i lidelse, hvis årsagen til denne lidelse ikke kan fjernes. Hvis ikke længere det er muligt for os at ændre på vores omstændigheder, så bliver vi udfordret til at ændre på os selv. Men hvordan knytter det sig til, om man bliver lykkelig af at have penge? Det finder du ud af lige om lidt. Viktor Frankl, eller Frankl, som han måske hedder, har i den her sammenhæng også en anden interessant pointe om selvmord. Han siger, at selvom det ikke er følelsen af meningsløshed, der får folk til at begå et selvmord, altså udføre selve handlingen, så ville en følelse af meningsfuldhed og en vision for fremtiden helt sikkert kunne afholde rigtig, rigtig mange fra at gøre det. Og jeg har tit selv tænkt noget lignende, især med unge, der begår selvmord, at hvis man bare kunne forklare dem, hvor meget mere livet har af potentiale at byde på, end det de oplever lige nu, så ville man kunne forhindre rigtig, rigtig meget. Men problemet er bare, at det ikke er nok, at en udefra forklarer det. Man er nødt til selv at mærke den her følelse af meningsfuldhed. Og det kan bare være rigtig, rigtig svært i mange typer omstændigheder. Men svært er ikke det samme som umuligt, som Viktor Frankl jo har bevist. Og her kommer pointen. Mening det er nemlig elastisk i både tid og rum. Det er muligt for menneskehjernen at indsnævre sin horisont tilstrækkeligt til at kunne finde belønninger selv under kummerlige forhold, hvor man sidder indespærret i en lille bitte kasse. Det at modtage en belønning kan udløse dopamin i hjernen, hvilket også kan føre til en følelse af meningsfuldhed. Det kan da være muligt at finde noget smukt i selv de værste, mest ekstreme situationer. Og det handler om, det er det, man kalder microslicing af det miljø, man er i. At man ligesom skærer det ned i mikroskopisk tynde skiver, og så beskæftiger man sig kun med én skive ad gangen. Problemet er nemlig, at jo større perspektiv man har i sådan en situation, desto mere meningsløst føles det. Man er nødt til at indsnævre sin virkelighed til at være tilsvarende lille til den situation, man befinder sig i, for at kunne holde det ud. Du kan forestille dig to ekstremer. Prøv at forestille dig, at du er i en bygning, hvor alarmen den går, og at hele bygningen den begynder at ryste. Hvad sker der så med din virkelighed? Det der sker, det er, at dine sanser de skærpes, og hele din virkelighed kollapser omkring det at finde ud af bygningen. Det er noget med at komme hurtigt ud, komme sikkert ud, tilkalde alarmcentralen, sådan nogle ting. I sådan en situation, der vil din virkelighed ikke handle om andre ting end de her. Der vil ikke være noget med, hvor du skal være om 10 år, eller hvordan din opsparing skal se ud. Det handler bare om at slippe ud af bygningen, fordi det er en nødsituation. Det er meningen med livet at komme ud lige nu. Dit syn, din hørelse, alle dine sanser er fine-tunet ind til at løse det her specifikke problem, du står overfor. Alt i dit liv handler altså om den her lille bitte afgrænsede, det man kan kalde rumtidsboble. Ligesom lige nu, der handler din rumtidsboble om at se den her video og følge med i, hvad der sker her. Og det føles forhåbentlig også meningsfuldt. Men vi kan også gå den totalt modsatte vej. Forestil dig, at alarmen ikke er gået i bygningen, og at bygningen heller ikke ryster. Du kan altså derfor prøve at sætte dig tilbage i din stol, og så tænke over, hvor lille du er. Du er bare en lille person i det her lille bitte rum, i en lille bygning, i en eller anden lille by i lille bitte Danmark, på lille bitte jorden. Du er bare en lille bitte prik mellem 7 milliarder mennesker,
Og selv alle de her mennesker, set i perspektivet for universet, der er de også bare en lille bitte bitte forsvindende lille del. Den her slags tanker har de fleste prøvet at have, det har du helt sikkert også på et eller andet tidspunkt, prøvet at zoome så meget ud, du overhovedet kan. Og konsekvensen af det, det er, at det kan nærmest føles helt meningsløst det hele, fordi man indser, hvor lille bitte og ubetydelig man er i det store billede. Hvis du blot ser dig selv som et lille bitte glimt i universet og på tidslinjen rent historisk, så er det meget nemt at komme frem til den konklusion, at jeg er ligegyldig. Du er ligegyldig. Men lad os prøve at zoome ind igen. Fordi hvis du for eksempel engagerer dig i en diskussion på Facebook, eller på YouTube, eller på Twitter, eller på Instagram, en af de her SoMe-platforme, hvor det kan gå vildt for sig, så vil du opleve, at din virkelighed igen kollapser. Der er ikke noget med at være en lille prik i universet. Der er noget med ham der, han skrev det der, og hende der, hun skrev det der, og nu skal jeg bare skrive det her. Og hele din virkelighed begynder at handle om den her specifikke, meget lille bitte situation. Så du bliver på en måde tvunget tilbage i en lille boble. Det er rigtig, rigtig svært at holde boblen stor meget længe ad gangen, fordi livet det kører bare, og du bliver tvunget ind i forskellige typer situationer, som indskrænker din boble til at passe til den situation, du så er i. Hjernen den kan altså skifte perspektiv, den kan skifte størrelsen og indholdet af de her bobler, og det kan ske frem og tilbage, både dag til dag, men også over længere tid. Det har indflydelse på vores sanser, vi kan blive mere eller mindre fokuseret, men det har altså også indflydelse på vores følelse af mening. Og den her evne, vores hjerne har til at zoome ind og ud og skifte perspektiv, det er noget af det, der gør mennesker utroligt dynamiske i forskellige miljøer. Vi er gode til at tilpasse os nye og skiftende omstændigheder, og det har helt sikkert også været en fordel evolutionært i forhold til at overleve. Så folk som Viktor Frankl og Nelson Mandela, som har været taget til fange og siddet i fangenskab, de har altså ikke blot skulle grinde og prøve at holde det ud. De har i stedet skulle prøve at få deres hjerner til at skifte perspektiv, få deres virkelighed gjort meget, meget lille, og få fundet belønninger og gevinster inden for den her mikroboble. De har altså udnyttet hjernens fysiologiske evne til at udløse dopamin, selv i de her ekstreme situationer. Og det har de helt sikkert gjort for ikke at blive sindssyge. Jeg tror, det er sådan et overlevelsesinstinkt, men jeg kunne også godt forestille mig, at det er noget, hvor man kan være bedre eller dårligere til det. Ligesom med alle mulige andre ting, så er der helt sikkert nogle mennesker, der vil være bedre til at skifte perspektiv end andre, og man kan sikkert også træne det at skifte sit perspektiv bedre, end man kan lige nu. Hvis vi prøver at relatere det her til vores mere normale liv uden for fangenskab, så kan det her fænomen have den konsekvens, at vi kan blive overfikseret på noget, der føles meningsfuldt i momenter. Så man kan sige, at det der var Viktor Frankls redning rent mentalt, der er altså også en bagside af medaljen på det. For den her følelse af meningsfuldhed, den bliver altså kun ved, så længe vi forbliver i den her specifikke boble. Nogle gange der siger vi at gøre ting, som føles ekstremt vigtige at få gjort. Og så et par dage senere, så tænker vi tilbage på det og undrer os over, hvorfor gik vi så meget op i det? Hvorfor skulle det lige være på den måde? Hvorfor skulle jeg lige sige det? Men det føles bare så vigtigt i situationen. Og grunden til det, det var, at vi var i en anden tilstand. Vores hjerne var i en anden tilstand på det tidspunkt. Vi var i en anden boble, men nu er den boble sprunget, og nu er der pustet en ny op. Man kan stå sådan helt og tænke, hvad skete der? Hvorfor var det ikke bare lige meget? Men du havde en anden processeringsalgoritme kørende i hjernen på det tidspunkt, og nu har du en ny, og den kræver noget andet. Du skifter hele tiden tilstand. Så man kan forestille sig sådan en form for boble, der skifter størrelse i real time, sådan hele tiden står og ånder. Så problemet med de her ekstremer, det er som sagt, at meningen forsvinder, når boblen bliver for stor. Men når den bliver for lille, så er det godt til at overleve. Men det kan også gøre, at vi ender med at bruge for mange kræfter på at gøre ting, som i morgen pludselig ikke betyder noget for os alligevel. Så hemmeligheden til at leve et mere balanceret, meningsfuldt liv, det er at lære at acceptere, at de her bobler, de skifter størrelse, og ikke blive for fokuseret ned i en specifik boble for længe ad gangen. Men også prøve at puste den lidt op nogle gange med vilje, uden at gøre det for meget. Fordi det er den måde, vi får taget gode beslutninger for vores fremtidige jeg på også. Hvis man fokuserer alt for meget i et fra dag til dag perspektiv, så får man aldrig nogen opsparing, hverken økonomisk eller i andre ting i livet. Og igen, hvis man kun fokuserer på, hvad der sker med ens penge og ens liv om 40 år, så kan det føles helt meningsfuldt dag til dag, fordi man er hele tiden nødt til at arbejde på et mål, som er alt for langt væk. Så jeg ved ikke, om man skal kalde det en balance. Jeg synes egentlig ikke, at det nødvendigvis skal være balanceret. Og det kan det måske heller ikke være. Så jeg synes ikke, at man skal tænke, at man skal leve et liv i balance på den her måde. Man skal mere bare lære, at der er et skift, og at ens følelse af meningsfuldhed, den også vil skifte med ens perspektiv og ens omstændigheder. Så det handler altså ikke om at lede efter et specifikt svar, men at erkende, at svaret er mange ting på skift, og at man ikke helt selv bestemmer, hvad det er. Så sand mening er altså nødt til at optræde på flere niveauer. Du kan ikke bare blive ved myretuen i vejkanten og fordybe dig i, at hele deres verden den eksisterer der i myretuen. Og du kan heller ikke bare lægge dig tilbage og stige op i skyerne og så undre dig over, hvor
lille bitte du er, og hvor stor verden er. Ingen af de to tilgange vil føre til et særligt tilfredsstillende resultat. Du kan blive bedre til at identificere, hvor du er, og til at acceptere, at boblen den skifter, og være opmærksom på, når den gør det. Men det vil altid kræve, at du på en eller anden måde engagerer dig i en afgrænset del af virkeligheden, og skaber en boble i første omgang. Og som sagt, så er bobler midlertidige, de springer på et eller andet tidspunkt, og det er derfor utrolig farligt at bygge hele sit liv op om en enkelt boble. Og det er især noget, man tit ser ved personlige relationer. Det er, hvis man bygger hele sit liv op om en relation til en anden specifik person, så hvis den relation på et tidspunkt går skævt eller ikke eksisterer mere, så kan det være devastating. Det kan være fuldstændig ødelæggende for hele ens liv. Men det kan også sagtens gælde med andre ting. Hvis ens identitet er knyttet for meget op på en enkelt ting, og så den ting begynder at gå galt, så kan det være, at man pludselig får identitetskriser og ikke længere ved, hvem er jeg så? Hvad skal jeg så? Så jeg håber i hvert fald, at der er lidt at tænke over der. Vi kan ikke selv bestemme, hvad der er meningsfuldt for os, men vi kan prøve bevidst at skifte boble og se, hvad der sker. Et rigtigt bud, hvis du føler dig clueless og lost, det er at prøve at hjælpe andre eller engagere dig i noget, der betyder noget for andre. Det er utrolig svært at gøre det, uden at på en eller anden måde at føle, at der er en mening med det, man gjorde. Det giver også logisk mening, at det er svært at føle sig ligegyldig, hvis det, man gør, det hjælper nogle andre. Hvis den her video var brugbar, og du gerne vil hjælpe mig, så kan du trykke på like-knappen lige hernede. Det er nemlig en kæmpe stor hjælp for kanalen her. Hvis du gerne vil se flere videoer, så kan du som sagt trykke på subscribe og klokken, så kommer der meget mere til dig i fremtiden. Her til sidst vil jeg lige binde en sløjfe tilbage til starten og prøve at svare på det, vi startede med, nemlig om penge kan give dig et meningsfuldt liv. Og nu har vi jo et nyt perspektiv at tænke over det i, det her med de her bobler, der kan zoome ind og ud. Så det er jo pludselig ikke så sort og hvidt, fordi hvis man tænker det på den her måde, så kan penge sagtens være meningsfulde, fordi penge er jo et middel til mange ting. Penge behøver ikke at være til de her garager og biler, som jeg snakkede om i starten. Penge kan jo i princippet også bruges til at foretage en operation på en eller andens bedstemor i Brasilien, som ellers ikke ville kunne lade sig gøre. Det kan også være, at du elsker musik, og det føles meningsfuldt for dig, så kan penge rent faktisk gøre, at du kan købe en ordentlig guitar at spille på. Og som jeg også tit tænker penge, så tænker jeg det meget som frihed. Og det vil sige, at penge i sig selv har ikke nogen værdi, men der er virkelig, virkelig stor forskel på, hvad man kan gøre med penge. Man kan nemlig veksle penge til tid. Så det at have mange penge, det gør i virkeligheden, at du har meget kontrol over, hvad du bruger din tid på. Og så handler det netop bare om at finde ud af, hvordan den tid bruges mest meningsfuldt. Og det er ikke nødvendigvis særlig let, som vi også har hørt her, så er det svært selv at bestemme det, og det kan også være svært at identificere, hvad det egentlig er, man synes er meningsfuldt, fordi det skifter hele tiden. Men jeg synes i hvert fald, at det er tydeligt at mærke, når man er i gang med noget, der ikke føles meningsfuldt, hvor man føler, at man ikke kommer nogen vegne, at man spilder sin tid, og at man hellere vil lave noget andet. Og mængden af tid, hvor man har den følelse, den kan penge i hvert fald i mange tilfælde være med til at minimere. Så penge kan altså godt føre til mening i nogle situationer, bare ikke altid. Og penge kan måske så også i virkeligheden gøre dig lykkelig, men bare heller ikke altid. Penge kan nogle ting, som er vigtige, og så er der andre vigtige ting, som de ikke kan. Mit navn er Kasper, økonomichefen kan også findes på Instagram, hvor jeg engang imellem poster lidt fun facts og tips og tricks til investering. Jeg vil slutte af på to citater, som jeg selv føler er meget inspirerende. Det første er fra Viktor Frankl. Han siger, at lidelse det er en chance for at bevise menneskets potentiale. Suffering is a chance to turn personal tragedy into human triumph. Og så til allersidst, så får jeg også lidt godt et fra Nietzsche. He who has a strong enough why can bear almost any how. Vi ses på internettet. Hvis du tilfældigvis synes, at handel med kryptovaluta er meningsfuldt, så kan du bruge det link, jeg har nede i beskrivelsen, til at oprette dig på Coinbase. Så får både du og jeg $10 i gratis bitcoins. Det kræver, at man køber bitcoins for minimum $100, hvilket svarer til cirka det højst gennemsnitlige mulige beløb, man kan have i bitcoins, hvis alle i verden skulle have lige meget. Vi ses på internettet.